Hej, her er en lille film fra Lillebælt Yoga, de grønne yogier på Aarhus her. Og i dag der tænker jeg, at vi skal prøve med de 5 tibetanere, som jo ifølge legenden skulle gøre en yngre, hvis man laver dem hver dag. Så vi prøver at lægge stille og roligt ud, og så kan man altid få højt antal. Man skal helst op på 21 stykker. Så vi prøver at lave 7 dage, så kan man altid gentage, hvis man har lyst til det, at lave flere af dem på samme dag, og ellers prøver vi at lave en film med 21. Så vi prøver lige at starte her med første rigtig, og selvfølgelig lige varme skulder og håndled op først. Det har jeg gjort, så det gør man lige inden man starter. Vi starter med lige at strække armene ud her og ryggen op, og så er det højre arm. Din egen akse. Pas på, at man ikke bliver svimmel, så stopper man selvfølgelig. Finder lige punkt i gulvet måske og fokuserer på, så er det lidt nemmere lige at finde ro i hovedet igen. Og så næste regel her, der skal vi ned og sætte, og der plejer vi at krydse benene for at komme ned her og se om man kan bruge for komme ned og sætte uden at bruge knæ og hænder og videre helt ned og væk. Og så de sidste 4 vinkler her, der er det også meget åndedrættet, så halvdelen af øvelsen er faktisk også åndedrættet, så tænk rigtig meget over det her med at trække navlen helt ind. Og igen fylde luft op i maven, og måske lige starte på åndedrættet en splitsekund, inden man starter øvelsen. Så indånding, op med benene, hovedet til brystkassen, bøj det nogle tønder, hvis man synes det er for hårdt med strække ben. Udånding, sænk ned igen. Man kan lige kramme sine knæ her, så det er lidt nemmere at komme op og sætte. Og det kan godt være, at rækkefølgen er lidt anderledes, men det her er den rækkefølge, jeg synes, man skoler hænderne bedst med, så derfor har jeg valgt den her. Sætter hænderne i siden her, retter lige ryggen op med. Indånding op i bordet. Og tilbage igen. Tømmer lungen af, hovedet til brystet. Det kan godt være svært, hvis man har 21 af dem her, så kan man ændre lidt på håndstillingen. Det gør man lige, som man selv har lyst til. Så det var 3. rigtig, så skal vi til 4. rigtig. Lige for at skåne knæene lidt, kan man lige folde sin måtte lidt her med håndklæderne. Sætter lige tæerne i, så de drejer ind mod sine knæ, inden man lægger knæene i. Retter ryggen helt op. Ruller skulder frem i indånding. Lægger hænderne så langt herom bagpå, man kan med hovedet så langt tilbage, man synes det er okay med halsen. Indånding her. Udånding. Slapper helt af. Det var det 4. Så kommer det sidste. Og husk nu på, hvis man skal starte med at lave det med, så nogle gange så vend sig lige til måske lige at starte med at lave 2 eller 3. Hvis det er for hårdt, og så lægge lidt på hver dag. Så vi starter her, spred fingrene helt ud og op i hunden. Nu er vi stå og spejle, jeg skal sidde til side, men I ikke har været heroppe før. Indånding ruller frem. Op med brystet, eller sænker sig helt ned og kommer op hernede fra igen. Tømmer lungene, kommer tilbage her, trækker navlen helt ind og ruller bare frem og tilbage her.
som sagt gentage dem gerne 3 gange, så har vi 21 styks. Og ellers så skal vi selvfølgelig prøve at lave en med 21 styks. Så god dag herfra. Tak.